siden sidder på her. En let måde at få den af på, det er at køre den herhen, så man kun skal have den ene af. Så tror man her med tommeltotten. Hvis man ikke har kræfter til det, så er en god idé, nu ved jeg ikke om I kan se det, køre den derhen, hen ved maven, og så tryk til med tommeltotten.